Sådan der. Jeg vidste godt, at hvis jeg bare gik i noget normalt tøj i den her video, eller hvis jeg bare havde normalt tøj på, så ville jeg ikke blive taget seriøst. Men bliver taget seriøst i jakkesæt, medmindre man selvfølgelig hedder Gigs. Så gør man ikke. Sidst jeg havde på en video, det var min kanaltrailer. Den var rimelig cringe. Men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Vi har noget vigtigt for en gang skyld. Fordi Danmark er noget af det mest korrupte i verden. Der sidder folk derude, som stjæler andres arbejde. Og de reagerer ikke på det, for så må man godt. Men nej, der er folk, der stjæler folks arbejde, og så mener de, at det er nok ikke at spørge dem, men bare at give dem credit, selvom at de ikke engang er sikre på, at det er den rigtige skaber. Jeg tror, jeg sidder og snakker om kunstværker, og det er den delvist også, men altså, vi har et problem. Der er rigtig mange folk, der er utilfredse med, at vi skal betale licenskroner i tusindvis for noget indhold, som vi slet ikke ser. Alle i Danmark skal betale licens, hver husstand. Alle har adgang til Danmarks Radios programmer. Og derfor, når vi har adgang til dem, så har vi også adgang til at kunne optage det og redigere i det. Men nej, det må vi ikke. A fellow brother has fallen. Vores kære mimer, vores håb, vores drømme, vores originalitet frem for Anders Hemmingsen, som stjæler memes. Vores eneste chance for lidt originalitet i det her land, for at kunne skabe egne memes, er blevet taget ned af Danmarks Radio. Og nej, ikke helt teknisk set, men de har striket rigtig mange af hans videoer. Det sidste, der kom, det var fordi, at han har lavet nogle kærestetags videoer, hvor han ligesom har taget nogle fra andres videoer på YouTube. Og så mente YouTube, at det var for seksuelt indhold. Så desværre, hans kanal nu blev lukket, men han har fået rigtig, rigtig mange strikes af Danmarks Radio. Og Danmarks Radio, den er til jer. Allerede, I tager vores penge fuldstændig under tvang. Vi beder ikke om jeres content. Og nu hvor vi bliver tvunget til at betale det, og enhver idiot i Danmark kan se det, hvorfor fanden kan vi så ikke tage det, og så gøre det lidt bedre, så vi selv synes det er sjovt, og vi selv synes det er noget værd at kigge på, uden at I skal tage vores content ned? Ja, det kan godt være, I ejer det, og I har opkøbt det for vores penge. Det er simpelthen ikke i orden. Ved I hvad? Danmarks Radio, det er det, I hedder. TV2, de er pisse ligeglade med, at vi sidder og laver memes og har det sjovt på deres produktionsomkostninger. Det er de pisse ligeglade med. Ved I hvorfor? Fordi TV2 ved fandme også, hvad der er sjovt. De kan godt se, at en meme, det er grineren. TV2, de ved godt, at når folk de laver memes på deres content, så er der ikke noget problem med det, fordi de får mulighed for at få flere seere. Det er gratis shoutout. Men når Danmarks Radio skal komme og tvinge penge ud af os, og så har vi ingen gang adgang til at gøre deres døde, røv, kedelige, bagedyst programmer lidt sjovere ved at kunne lave memes på det. Men imens der er danskere derude, som Anders Hemmingsen, der får lov til at stjæle andres memes, uden der sker noget ved det. Det er grotesk. Det er ikke det Danmark, jeg vil leve i. Jeg vil leve i et frit land, hvor folk kan lave memes under fair use, som de gerne vil. Det er ikke noget, jeg står inden for, at Danmarks Radio bare kan tage vores penge og så bruge dem på programmer, som vi ikke engang selv har lov til at bruge. Det er danskere, der ser vores content. Det er danskere, som allerede har betalt licenspengene. Jeres programmer er betalt. Det er ikke fordi, I får mindre penge af den grund, fordi I tager vores penge. Men jeg ved godt, I er bange for at miste jeres medielicens. Og det forstår jeg godt, hvorfor. Fordi YouTube udkonkurrerer jer. Ja? Der er ikke nogen, der gider se jeres overproducerede lort. De gider have low effort content som reaktionsvideoer. Og mig, der sidder og sviner jer til, fordi I tager vores memes ned. På et skam jer, Danmarks Radio. I ødelægger Danmarks fremtid. Danmarks ungdom. Så skal vi vokse op uden perfekte memes, fordi I ødelægger kanalerne. Og jeg er ligeglad med, om I har rettigheder til at bruge det. Vi har betalt licenskroner. Tvunget burde vi fandme også have licens til at kunne lege med lige det, vi har lyst til. Vi ejer Danmarks Radio. Alle ejer Danmarks Radio. Burde vi fandme også have mulighed for at kunne bruge deres content. Og det er ikke engang det der udlandske noget, de har opkøbt. Det er deres eget produceret, vi ikke engang kan få lov til at bruge. Simpelthen for meget. Kæft, mand. Korrupt land Danmark. Våg nu op for helvede. Vi har ikke lov til at bruge memes. Grotesk, helt ærligt. Hvem gider bo i noget i et land, vi har ytringsfrihed, vi har frihed, gud har vi røv, når vi ikke har lov til at lave en simpel meme, uden den skal blive copyright-striket. Danmarks mother effing radio. Det her, det er starten på en revolution, fordi vi gider ikke at finde os i det her mere. Vi skal have vores mother effing memes, og hvis vi ikke får det, ja, så kan det godt være, at politikerne, de får taget jeres licenskroner. En ting er, når gamle mennesker, de sidder og whiner på Ekstrabladets kommentarfelt, men en anden ting, sagde det. Ja, jeg sagde det rigtigt. En anden ting, det er når os memers, os der elsker en god gang ear rape og green screen effects, det er os der elsker sådan noget, ikke også? Som kun P3 kan lave, og det er endda langt bedre end jeres overproducerede lort. Jeg vil ikke leve i et land, hvor vi ikke har lov til at lave memes. Det er ikke det land, som jeg vil leve i. Vågn op, Danmark. Vi kan ikke blive ved sådan her. Det kan det fandme ikke. Jeg står gerne i spidsen for en revolution, fordi når I har taget den eneste fremtid, der var for memers i Danmark, og den faktisk mest succesfulde, bliver taget ned, det er ikke i orden. Danmarks Radio ødelægger memes i Danmark.
mens folk som Max Hemmingsen kan få lov til at frit stjæle memes og ødelægge andres indtægter med likes og follows. Korrupt! Starter en revolution mod DR, så alle, jeg vil anbefale alle til at støtte op omkring TV2, fordi TV2 er nogle nice guys, der lader os bruge deres memes. Men det gør Danmarks Radio ikke, som endda tvinger penge ud af os. Så, let's make it trending. Fuck DR1. Love TV2. New hashtag. Use it on Instagram. Use it on Snapchat. Use it on Twitter. Make it trending, boy. Vi skal have en revolution. Det er ikke os. Det var dråben. I kan tage vores X-faktor, men I skal fandme ikke tage vores frihed til memes. Nå se, min hund er også utilfreds nu. Vi ses. Husk. Fuck DR. Love TV2. Ses i min næste video. Luk.